Os, der arbejder på kontorer, vi har en tendens til at arbejde med mange opgaver i gangen. Der står endda i jobbeskrivelser, at man søger medarbejdere, der er gode til multitasking. Jeg siger ikke, at multitasking ikke er en god evne, men måske multitasker vi lidt for meget. Jeg vil prøve med en lille øvelse her og se, om det er hurtigst at have arbejdet med 10 ting ad gangen, eller gøre én ting færdig ad gangen. Jeg vil gøre det med en meget simpel proces. Pakke og frankere nogle kuverter, og så vil jeg lave på en anden måde bagefter, og så vil vi se, hvad tidsforskellen er. Du kan prøve at vurdere undervejs. Jeg starter tiden. Tre minutter og 21 sekunder for 10 kuverter. Nu vil jeg prøve at samle dem på en anden måde. Nu laver jeg en ad gangen, frankerer osv., og så ser vi, om det er hurtigst at lave en ad gangen eller arbejde på 10 opgaver ad gangen. Vi kører. To minutter og 19, og ikke 3:21. Som du kan se, er det noget hurtigt at arbejde på en opgave ad gangen. Du sidder sikkert og tænker, jeg laver ikke kuverter og frankerer kuverter til daglig. Nej, men hvis dine opgaver er mere komplekse, og du springer mellem 10 opgaver, så bruger du endnu mere tid på at springe mellem opgaver, hvis du er 10 i gangen. Hold opgaverne varme, lav en ad gangen, få ad gangen, hvis det er muligt. Det er naturligvis ikke altid muligt, for man skal måske vente på data og information fra andre. Men prøv at arbejde på få opgaver ad gangen. Du sparer meget tid, du bliver kun afbrudt i én opgave, og du kan faktisk også have sendt noget videre til din modtager, din kollega, så vi kan komme videre eller arbejde videre på nogle af de opgaver, du har sendt videre. God fornøjelse.